føler, jeg er klar til det. Jeg er klar. Jeg vil se min skaber. Ja, jeg tænkte nok, det var derfor, du kom. Nå? Jeg forlanger et stykke af din kunst til gengæld. Jeg har et mesterværk til dig, hvis bare jeg kan få et lille kig i hullet. Aha. Jamen, så lad os mødes hjemme ved dig om en time. Så skal jeg nok vise dig hullet. Et mesterværk. Säg mig vad du ser. Dig en äkta fånge. Säg mig vad du ser. Spegel, spegel på väggen där. Säg mig vem som vackrast där. Säg mig fylle utanför. Lika mest ett sprunget ägg. Titta i spegeln, säg mig vad du ser. Titta i en äggatong, säg mig vad du ser. Hallo? Hallo? Er du der nu? Ja, jeg har et billede til dig. Nå, lad os se på dem. Her. Mesterværk. Du kan få 1 minut for det. 1 minut? Fantastisk. Hvor skal vi hen? Giv mig dine øjne. Du må ikke kende vejen til hullet. Ja. Er vi ved hullet nu? Tag det nu roligt. Hvornår får jeg mine øjne tilbage? Når vi er fremme, selvfølgelig. Og pas på. Hvad er det, her lugter af? Nu skal du se. Så, værsgo. Nogle gange glemmer man at værdsætte sine øjne. For enden af røret der finder du din skaber. Ja, du skal ind i røret. Ind i røret, okay. Hej, hej. Men husk, hvad end du gør, har du kun 1 minut. 1 minut.